så fra stranden her på Sardinien, hvor vi er ude at bade. Og jeg kan se, at det er Amy. Hun har lige været ude på egen hånd. Det var vi ikke så glade ved. Nu kommer hun op. Goddess of the Sea. Yes! Og så ligger Benjamin og Bjarne, de ligger derude og er i gang med at finde nogle søpindsvin. Ja. Hvad så? Fandt du noget derude? Prøv lige at gå lidt væk, Jesper. Hvad er det? Det var en lille konkylie-ting. Der var ikke så mange fisk derude, hvad? Jo, det var der faktisk. Okay. Der var sådan nogle små fisk, det var mega hyggeligt. Okay. Og Benjamin, han nærmer sig The Sea Lion. Han siger, he's coming. Man kan høre bølgerne. Det er et fantastisk sted, vi har fundet. Og Bjarne, han er king of the ocean her. Det var godt. Vi var ikke glade ved, at Amy hun skulle ligge og fløjte rundt. Det går ikke. Ja. Hej. Er der nogen, der skal med derover nu? Ja, der er meget derovre. Ja, jeg har fiskere lige derovre. Er der det? Der kommer! Ja, jeg siger det, men der er ikke nogen, der gider høre. Jeg vil gerne med. Er det ikke bare de her små her? Er der fisk? Herude.